For mig lå det ikke i kortene at være logistikelev. Det var faktisk noget, jeg blev inspireret af under mit EOS-forløb, jeg havde i sommer, hvor jeg fik noget kendskab til spedition og shipping, og blev derefter meget interesseret i, hvordan det er at komme bag kulisserne og ligesom være med i processen af, okay, nu har vi en ordre, hvad gør vi med den, og hvordan får vi den ud på bedst mulig og sikre vis. Hej alle sammen, jeg hedder Julie og er logistikelev her hos Danoffice IT. Jamen det, der sker i dag hos Danoffice IT, det er, at vi har besøg af alle handelseleverne fra Svendborg Erhvervsskole. Og de er her for at høre lidt om Danoffice IT som firma, men også hvad vi tilbyder af forskellige elevpladser, og så også få lidt baggrundsviden på, hvem vi er og hvad vi står for. Måden jeg kom i gang på, det var at tage et EOS-forløb på 5 uger, og det tog jeg online, og det åbnede så op for en række praktikpladser, hvor man så bliver en del af lærepladsen.dk, hvor du så kan komme ind og kigge lidt på, hvilke stillinger der er rundt omkring. Det jeg gjorde, da jeg skulle søge elevplads, det var, at jeg tog kontakt til den lokale erhvervsskole. Fordelen ved at bruge de lokale erhvervsskoler, det er jo, at de kan sætte en finger på pulsen og kender det lokale samfund og kender de lokale firmaer. Så det er jo helt klart en opfordring, jeg vil give til andre, det er at tage fat i din lokale erhvervsskole og tage imod den hjælp, de kan tilbyde.